Hvor? Ja. Så kom her, Peter. Kom her. Jeg gør mig. Morgen, jeg har fået jeg må sove hernede. Det er planen. Så jeg bliver snart op. Det tager jeg gå det. Nej, morgen. Du bliver ikke uvenner, hva'? Nej, morgen. Hvem sover hvor? Ja, her kan vi. Jeg sover hernede. Morgen sover lidt på døgnet. Har jeg regnet med. Hvis han bliver snavset, må han gå i bad. Hvad regner du med, morgen? Ja, vi kunne på samtidig, så... Må vi ikke være uvenner vel? Så skal jeg sgu ikke, vi vil sammen. Går jeg så ikke. Så jeg ikke gå på så hende, så... Men det er det også. Så går jeg så ud i kulden. Så går du ud og sover ude i kulden? Ja. Ej, jeg tror, vi får bedre. Og jeg tror, det er vigtigt. Ja, det er Nej, vi kan være det. Der er begyndt at være det fedt nu. det er flest. Jo, det er. Og så kan godt lide med den. Nej, Jo. er det her. Jeg er på skiferie. Man skal jo have det sjovt, når man er på skiferie. Men hvad, I kan jo ikke sove dernede begge to. Nej. Kan vi jo ikke. Morgen. Jeg tager bare værelse sover i. Morgen, hvad? Hvis du lige sover hernede. Det er fint, jeg hopper fra heroppe. Det er godt. Inden jeg kan finde ud af det. Så, hej Jensen.